Henrik, hvordan tager du en selfie? Jeg tager en pen, og jeg tager min telefon. Og så holder jeg pinden foran mig, og telefonen længere væk. Og så går jeg hen til giraffen. Hvor er du henne? Jeg tager min telefon, og jeg tager en gren og holder imellem telefonen og mig. Og så bakker jeg hen til giraffen. Hvis han gider være med, så bakker jeg hen til den anden giraffe. Take 3. Jeg tager min telefon, og så tager jeg nogle blade. Og så bakker jeg hen til giraffen. Og så får jeg en selfie. Det er godt, Basse.